Hej og velkommen til den her video. Dykning level 1. Mange voksne er dårlige til at få hovedet under vand. Nogle har naturligvis en reel grund til at undgå det. Min læge siger, at mine øjne eksploderer, hvis de kommer under vand. Men for langt de fleste skyldes det, at man med alderen er blevet en kylling, og det er ikke godt nok. Hov. Så udfordringen i den her video er igen at langsomt vende sig til at kunne være under vandet. Så tag en tur til stranden eller til svømmehallen. Start med blot at dykke ned ved kanten. Vær dernede i 10 sekunder og kom op igen. Gå derefter over til stigen, dyk ned og sæt jer på bunden og bliv igen dernede i 10 sekunder. Til sidst så brug en 4-5 forsøg på at dykke så langt I kan. Hold nogle gode pauser mellem hver dyk, og så vil I opdage, at I kan dykke længere og længere hver gang. Forsøg at arbejde jer op på omkring 25 meter. Husk, at fridykning kan være farligt og aldrig bør gøres alene, så tag venner og familie med. Se hvem der kan dykke længst, og hygge jer med at træne det sammen. Sådan, det var det. Det var udfordringen i den her video. Så kom frisk og tag udfordringen op, så I kan få lagt kyllingkostymet på hylden. Hey! Hvis I ikke allerede har abonneret og trykket på klokken, så sørg for at få det gjort, så får I besked hver gang jeg lægger en ny video op. Ha' det sjovt, og vi ses i den næste video.